Jeg kan godt lide at være her. Men jeg tænker også, det kommer meget an på fra person til person. Rigtig meget. Men heroppe, der tager vi meget med ro, og det er bare stort set ligesom et helt almindeligt hjem. Det er bare, vi er her på nogle helt andre vilkår, end hvad andre folk er, eller bor derhjemme på. Men det er som en familie, det her. Blandt andet med Michael, der er nogle ting, jeg kan gå og snakke lidt med ham om, og blandt andet med værkstedet, der kan man godt bruge en del tid ud. Og Jesper også, for den sags skyld. Ham bruger jeg rigtig meget tid med. Der vil altid være på et opholdssted, hvor der er en, der ikke kan med den anden. Men vi finder rimelig godt ud af det her. Ja, hvis vi ikke kan med hinanden, så får man også at vide, at man er en klovn. Altså, det selvfølgelig også, er det også rart at lige komme hjem igen og lige se, hvordan det kører derhjemme, og så være der en weekend tid og så tage hjem. Et opholdssted, det er et dejligt sted. Altså, når man kommer her og ikke kender rigtig nogen, du lærer dem og kender efterhånden. Et opholdssted er bare generelt dejligt, fordi du tager ud på ture sammen, du har noget, du kan lave sammen, du har hobbyer, du kan lave her, og du pludselig ikke hele tiden at vandlukke på dit værelse. Altså, se på mig, jeg er ude hver eneste dag, jeg sidder ikke bare inde på mit værelse og keder mig. Fordi jeg har en masse ting, man kan lave til noget, besøg sine venner og kan stå i værkstedet med de voksne eller et eller andet. Så et opholdssted, det er meget faktisk godt at komme på i forhold til når man enten bor derhjemme og ikke har noget at lave. Så et opholdssted er faktisk meget praktisk. Du må også godt invitere din familie herop og alt det der. Det er ikke noget med, at din familie er udelukket for opholdssted. Du må også have dine venner eller kæreste eller hvad du har. Du kan også tage med de voksne, hvis de har sejlcertifikat eller sådan noget, eller tage med dem ud at sejle, eller tage ud og køre en tur med de voksne om weekenderne eller sådan noget. Du kan have mange forskellige hobbyer her. Altså, der er jo for eksempel at lave knaller, det kan være en hobby, eller mange computer eller et eller andet. Jeg kan nu bedst lige at enten mange knaller eller køre knaller. Det særlige er ved Fredsø, at når for eksempel sådan en som Jesper, han kan se, at vi har, at jeg slår som et eller andet. Så sætter han så meget ned i sådan vores niveau og vores sådan øjenhøjde. Og så siger sådan, jeg kan godt forstå dem. Altså, og så finder vi ud af, hvordan er vi ledes derfra. Og selvfølgelig er det et opholdssted, men vi er bare en stor familie.